Jeg tror, det er noget af det, der er meget farligt, fordi at jeg tror, at hvis vi nu har en kæreste, så kan det være den her med, at man har en enorm lyst til det. Og så i dag kan der også være enormt meget tillid i det, fordi at det er nærmest den største tillid, man kan give et andet menneske. Det er at sende et billede, fordi at det er så mega risikabelt. Altså, jeg tror meget, at det, der sker på de sociale medier, det gør folk og unge, fordi man kan. Og så det er bare blevet så nemt, og så bliver det på en eller anden måde sådan naturligt, og så tror jeg ikke, de færreste tænker over, hvor det her det kan ende henne. Men jeg vil da tro, at hvor man har været lidt intim med kæresten, og så slår man op, og så er det så der kæresten tager hævn, og så ligesom liker de her fotos, de har sendt til hinanden, billeder, de har sendt til hinanden. Men så jeg tror, at sandsynligheden er størst, hvis man sender et til et menneske, der ikke er ens kæreste, eller måske hvis man lige har fået en kæreste, og man så sender et nøgenbillede til personen. Der var jo ikke noget, der hed hævnporno, fordi vi havde jo ikke de der muligheder med mobiltelefoner. Altså, man kunne sladre lidt på den måde. Det var måske sådan mest, hvis nogle af de lækre piger havde for eksempel været sammen med trommeslageren i det band, der havde spillet nede på krogen eller sådan noget. På sin Instagram. Forskellen er vel, at pigen ved, hvad konsekvensen er, når hun lægger det på Instagram. At der vil alle i hele verden, eller alle hendes følgere se dem, så hvis hun har 300 følgere, så er der i hvert fald 300 mennesker, der vil se det. Jeg tror der, hvor forskellen er, det der med, at på Instagram, så vælger man selv at dele sin krop og sige, her, se den, ser den fin ud, og man har selv valgt billedet, altså, man har selv, selvom man ikke rigtig kan sige, at man stadigvæk selv ejer over det, fordi at alle kan synes, at det er gemt det og dele det overalt, så har man stadig sådan mere valgt at dele det med hele. Det ved jeg ikke. Er der nogen forskel? Altså, jeg synes, at de må gøre, hvad de har lyst til. De må jo gerne sende billeder. Jeg må gerne tage et billede og så sende det til en. Bare det sådan, at man skal bare være sikker på, at den man så sender det til, ikke sender det videre, hvis man ikke har lyst til det. Men folk, der sender det videre, det synes jeg da bare, man skal lade være. Det er en uskyldig. Ja, 100%. Der er slet ikke tvivl. Altså, jeg synes, uanset hvad, altså, hvis nu vi siger, at der er en pige, der har sendt, eller en dreng, der har sendt nøgenbilledet til sin kæresten, og kæresten så deler det videre, uanset hvad, så er det, jeg vil aldrig nogensinde give pigen, jeg vil aldrig nogensinde være sådan, det er pigens skyld, det er drengens skyld, altså dem, der har sendt, det er aldrig nogensinde deres skyld. Aldrig. Det er altid den, altså kæresten, som deler det videre efter. Jeg synes, der er en vigtig læring fra forældre, altså små børn har jo telefoner helt ned til, jeg ved ikke, hvor unge det er. Men jeg synes det er klart, at man skal lære sine børn, og unge mennesker skal lære, at hvis der er noget, du ikke vil se igen, så skal du lade være med at sende det ud.